Hej vloggen. Hvad så? Hallo. Hallo. Hej. Så hvad er det Danmark i dag? Jeg har fået set hår. På min søvn. Og jeg venter og ser Facebook. Jeg ved ikke, hvad jeg venter på. Mega sygt. Og jeg ser en film. Og jeg ved ikke, hvad den hedder. Og jeg vil virkelig bare gerne snakke med Skype på nogen. Helt vildt. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke har spurgt nogen. Men det lignede, der var ringet. Der videstillede jeg var. Jeg ved ikke hvorfor. Han jo 1-0. Eller det var lidt mod Holland. Og Krondeli scorede. Mega sygt. Jeg har siddet med sådan en Spider-Man her. Mega sygt. Og jeg skal til, der er 2 uger til sommerferie, tror jeg. Og jeg skal til København til min storesøster. Og jeg skal i Tivoli eller Eksperimentariet. Så kan I møde mig. Ja. Jeg tror sgu den her er tændt. Det lyser sgu. Nej, nu lyser den. Ej, den er nice, den her. Det er godt nok svært for gangen, var. Skal jeg have muligheden på den her? Den er bare lyser. Dark laser. No. Det er faktisk ret nice. Den er der. Satan, det kan man sgu ikke. En spids på. Hvad er det? Hvor fine tænder er det? Ej, jeg keder mig sådan lidt. Jeg skal lave. Der er ikke lys hjemme nu. Det er overhovedet, jeg skal lave. Ja. Nogen, der vil snakke med Skype. Ja, I får lov til at snakke med Skype. Den her video, den skal være 5 minutter, har jeg lige bestemt mig for så. Ej, den skal i hvert fald være præcis halv eller hel. Men jeg tror den bliver 5 minutter og et halvt minut. Jeg skal bare sidde og stige på den her. Hej. Min computer gik ud.
nice. Nice. Jeg synes ikke, det virker. Det virker ikke. Den bliver 6 minutter, den her. Okay, I kan vinde. Nu gik den også i gang. Nå, den var et minut, den her. Så 5 sekunder tilbage for nu. 3, 2, 1. Hej hej.